Gud, vi beder til dig i troen på, at vores bøn kan trænge igennem virvaret af informationer, nyheder og bange tanker. Vi beder for dem, der har hamstret gær og toiletpapir, og for dem, der har stjålet håndsprit og masker på sygehusene, fordi de er bange. Vi beder for de sårbare og de udsatte, der ikke kan tåle at blive smittet. Vi beder for dem, der er så bange, at de ikke kan sove om natten, og vi beder for dem, der sorgløst fortsætter deres liv, som om verden er den samme. Vi beder for sygeplejerskerne, lægerne og sosu-assistenterne, for kassedamerne, lastbilchaufførerne og lagermedarbejderne, for alle dem, der må arbejde og holde hjulene i gang, så vi kan leve videre og vente i afskærmet tryghed. Vi beder for dem, der må styre os sikkert igennem svære dage, for vores statsminister, vores regering og vores myndigheder. Vi beder for alle, og vi beder for os selv, for vi ved, at ingen er skærmet, at smitten ikke gør forskel på direktører og pædagoger. Lad os tro på, at du heller ikke gør forskel, at du skærmer os alle sammen, at du skærmer vores tro og vores håb, så vi får mod og kræfter til at leve i dag og i morgen og i alle dagene, der venter os, sammen med hinanden og sammen med dig. Amen.